Det var en speciel dag på Søndermarksskolen den 30.9.2011. Fra den tidlige morgen var alle, både voksne og børn, klar til at tage en festlig og ordentlig afsked med en markant personlighed og en elsket skoleleder. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shine through you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. All the tears will be ever so near. It's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still stoffer i hovedet, der gør en glad. Det giver livsglæde, kære venner. Og det holder man sig rask af. Livsglæde holder man sig rask af. Jeg drillede Erik, da jeg ringede herind. Så sagde jeg, kommer ikke i dag, jeg er på kø, som Christian Kringer. Det kan du godt have lov til. Fordi jeg har haft 2 syge dage på 32 år. Der havde jeg hold i ryggen og født for mig. Det er jo ikke det, der er målet i det, men jeg har været livsglad i alt den tid, og det er jeg stadigvæk. Mit glas er altid halvfyldt, og det er aldrig halvtop. Fordi det at være sammen med jer her hver eneste morgen, eller som det er i hvert fald mindst en gang om ugen, men i hele taget i mange sammenhænge, når vi synger, højt op med, hvor vi er glade, og vi er helt højt af det. Thank you.
forbi, og stadig til fysik, der, hvor der stod øjenskød, så tænkte jeg, at det klarer jeg nok selv i dag. Nu sidder vi her jo igen, og der har lige været morgensang, og Måns har sagt, hvor fantastisk I er. Men det får han jo så også at se nu, for der var så mange, der gerne ville vise noget til Måns her på det sidste dag. Så vi blev enige om, at vi var nødt til at samle sig en gang til for at få plads til det hele. Og dem, der gerne vil starte, det er elevrådet. Til at starte med vil jeg gerne bede alle om at slukke deres telefoner. Hvis I venter et vigtigt opkald, så forlad rummet, tak. Ja, sådan har du, Måns, altid sagt, når der har været arrangementer på skolen. Måns, vi er meget glade for at have dig som Danmarks bedste skoleleder. På vegne af skolens 266 elever vil jeg som elevrådsrepræsentant gerne overrække dig en gave. Hej og velkommen til Dansmand, og jeg er jeres vært. Velkommen til vores damer. Og velkommen til Dansmand, Måns Van Gjemstor. Jeg kan allerede få det med, at han taler for meget. Og så vil vi bare lige sige én ting mere. Tak for alle de gode ord, Måns. Og vi er kede af, at vi skal af med dig. Keep
on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile. You just